Halløj, og velkommen til 10 dage og 3 timer. Næsten 4 timer. Der går det simpelthen løs. Chapter 2 Final Event, og det konfirmer jo, at det er simpelthen ny sæson. Der er en ny chapter, der kommer næste gang. Ellers havde det ikke hedder The Final Event. Det bliver spændende. Det glæder mig rigtig meget til. Et helt nyt map forhåbentlig. Jeg ved ikke, hvad jeg har sådan. Jeg håber, det starter sådan, har jeg forklaret før. Det er ligesom chapter 2 gjorde, hvor der, sådan, at der var ikke så mange våben. Og så tilføjer de ting, sådan der ting glæder sig til. Måske bare lidt oftere, end de har gjort før. Så har været lidt bedre til min POI og sådan ting. Det er det ene mit eneste ønske. Jo, og så skillbase matchmaking. Væk med det. Det tror jeg ikke, der kan blive sket, men det kunne være lækkert. Så det er mine ønsker. Men i dag, der skal vi have voted. Og det er den sidste vote der i den her sæson. Og det er chapter også. Hvor man simpelthen kan vælge mellem proximity launcheren eller flintlocken. Jeg er ret sikker på, det er bare en helt normal flintlock. Ja. Yeah. Flintlock. Ja, det må det være. Og det her, det er faktisk den sværeste, synes jeg. Jeg var overhovedet ikke i tvivl med AR'en og SMG'en, recoil ting der, combat hedder den. Og jeg var heller ikke i tvivl med Boogie Bomb og combat, der tabte Boogie Bomb så, men den var jeg 100 på. Jeg var heller ikke i tvivl mellem Shoku Waves og Rift to Go. Var der ikke også en mere? Det glemte, hvis det var. Men der var en eller anden mere sikkert også, måske. Det kan også være ligegyldigt. Men i dag, der er simpelthen i tvivl. Fordi det er faktisk to. Ja, hvad skal man sige? Det er jo fordi, at der netop er shockwaves, og der er grappler og sådan nogle ting, så synes jeg ikke, at man behøver at flinde nok på samme måde. Men den er rar at have. Jeg kan også godt lide den. Men jeg vil ikke have den over en shockwave launcher, for eksempel. Samtidig så den der, altså proximity launcher der, den er også sjov nok at bruge, men den er godt nok også strong og frustrerende at spille mod. Så jeg tror faktisk, at jeg vil gå for flintknocken. Og grunden til det, det er nok hovedsageligt, at hvis proximity launcher skulle til at spawne overalt også, så vil der være mange flere rockets, og så vil folk have mange flere rockets til der shockwave launchers. Af min logik. Også bare generelt, hvis man har 14 rockets til den der proximity launcher, nok heller ikke sjovt. Men ja, jeg tror faktisk, jeg vil stemme flintknock. Det tror jeg. Ja, der er stadig komplet mix til, så jeg tror ikke, der er andre steder end de to, der man kunne vote, måske. Jeg tænker, der burde være en hernede, men hvis der var det, så havde den nok været nu. Jeg ved ikke, hvor de der borger til. De har forskellige steder hver gang. Det var fedt, hvis det var sådan et fast sted, men vi skal rundt og lede. Og så må vi lige. Ja, jeg tror igen, det bliver finde nok, men det kan godt være, at jeg stemmer lidt på begge to. Jeg vil også lige se, hvad folk egentlig stemmer på indtil videre. Hvis den kom ud i går eller sådan noget. Hvorfor så er der? Det kan også være lidt fedt, at hvis de nu lavede en eller anden form for kombination af de to maps. Et nyt chapter. Det lyder så nice. Fuck! Ja, jeg kan nemlig huske, at jeg så sådan. Og der kommer sådan en event countdown her. Okay, så det betyder, at der kunne blive en mythic boss. Det er lidt ærgerligt. Det kunne være meget nice. Så kom et eller andet. En cube våben. Ja. Men jeg husker sådan i starten af den her sæson, eller sådan i den her chapter, eller et par sæsoner inden, der begyndte folk sådan allerede at snakke om det, med når der kom en lynmap igennem. Og der var der nemlig nogen, der havde lavet sådan en sådan kombination af maps, de to maps på daværende tidspunkt. Som jeg kunne se så. Jeg kan bare, hvis jeg ikke kan finde det, så kan jeg lige finde et billede ind. Men det kunne jeg meget godt lide. Sådan den stik kunne jeg godt tænke mig. For jeg 100% chestspawn mig ind, når jeg kan komme tilbage. Nu er jeg lige i gang. Men det er ikke første prioritet. Men det var rart, at det var der. Hvorfor er der bare ligger shadowflopper sådan omkring? Er det noget nyt? Det gør det også i Weeping før. Men der er sgu mere. Hvorfor er der så mange hele tiden? Der er ikke mats. Jamen altså. Hvor mange har han af dem der, han har mere end 6 herfor? Han har fucking meget healing om det, det magter jeg ikke. Jeg har ikke flere mats, okay fedt. Han har fundet 2 lama altså, jeg tror han har 12 af de der. Det er så lidt voldsomt. Med andre ord, ham skal jeg ikke fight med en grove pump.
alle sten. Ja, det her er rigtig mange masser her. Jeg tror lige, at han har fået 2 lag mere. For han havde i hvert fald 12 af de der, ellers så havde nakke en anden, der også fundet en lama. Og så kommer jeg der med min... Frustrerende start, frustrerende start. Men det er også bare en start. Vi skal bare i gang. Sådan der. Der er ikke nogen NPC'er ud af The Brad, der sælger dem med. Ej, han er flere nu. Ja, han har fået... Fuck. Han tog... Det kan jeg ikke forstå, det der. Han får en 3. Jeg sidder til salt. Han har i hvert fald brugt 12. Ej, det er nok, der har nok bare været. Åh, oh, læs ham. Ja, yeah, tak. Fortjent. Det sgu. 12 eller 3. Det må have været 12 og sådan. Han har ikke brugt nogen fond som mig. Det må det da være. Han har ikke fået en 3 lag mere. No way. Er det også lidt træls, at de beholder de gamle boards derinde, når de er færdige? Det synes jeg, det er irriterende. Jeg ved ikke, om de har alle dem, og jeg tror, jeg har fjernet nogen af dem, men den der, der vandt sidst med combatten, den er der for stadigvæk. Den kunne de godt fjerne nu, hvor det, altså, det er over. Det kunne være flere steder, man kunne stemme. Det ser hyggeligt ud, det der. Ja, den er ikke nem, den her. Hvad vinder lige nu? 7%. Okay, flintnokken. Ved du hvad, den kan vi godt join. Vi kan også godt donere noget mere. For jeg kan ikke booke guld efter sæsonen alligevel. Jeg kan jo lige gennem listen, jeg har mulighed for at købe et eller andet sjov, hvis jeg lige ser noget. Var det en lever action? Det gider jeg sgu ikke. Det er jo godt, vi gennem noget guld. Til sådan situations. Der er også mange, der sådan generelt, altså... De siger, de savner det gamle map, og det var meget bedre med det gamle map og sådan ting. Og dem kan jeg også godt til dels give ret, men jeg tror også, at det havde været rigtig kedeligt, hvis vi havde... hvis vi stadig var på det gamle map nu, efter 18 sæsoner. Altså, det er jo godt, at der sker noget nyt. Det er i hvert fald, at folk, de godt kan lide at bruge sig. Det, jeg kan også godt lide at bruge mig om mange ting, faktisk. Jeg bruger mig tit. Men lige der synes jeg faktisk... Ja, der er det, de gør det meget godt. Det er stadig creepy, man kan høre døde ulve. Ja. Det synes jeg sgu da lidt mærkeligt. Ja, det der med 50-50 om penge, eller om væg, det er også meget rart. Yeah. Altså, hvis jeg også skulle komme med flere tips og tricks. Oh, fuck. Nej! Nej! Ej, det er også nok, synes jeg. Det altså, hvorfor... Ja. Super! Jeg tror alligevel, det er første gang, jeg har nakket mig med en grab denne sæson, så det er også fint nok, at det lige sker. At, ja. Oh my god. Fedt guldvåben lige på. Det er faktisk stor fan af. That's my wall. Thank you. Kom an, jeg har det bedste våben i spillet. Ja, yeah, jeg kan ikke tage en svæk med det. Hallo? Okay. Det var det, jeg vil kalde en rigtig høj IQ-granat. Ved du hvad, jeg tror, vi tager den her i stedet for. Det er med, at man skader en på bygninger, men ja, det er ikke optimalt. Det er sgu ikke kun på jorden, der er mange shadowfloppers. Det er også, når man fisker. Det er faktisk lidt irriterende. Det var det bare sådan en item, folk ikke rigtig brugt, og så tænkte de, okay, nu skal de bruge dem. Skal man jo en kiste. Så tror man får en chocolate launcher. Men nej. Jeg havde også sagt, at de må godt må sætte spawn rate ned, men det virker bare som om, at alle andre har dem. Det er ikke alle, der er mange, der har dem. Ja, og jeg har den ikke. Så er det lidt træls. Så der må det være fedt nok at have en chocolate launcher. Yep. Pilskudt. Der er ikke bare noget, man kan gøre. Det er jo fedt, at det er en ting. Jeg må snipe en af dem. Jamen, det kan jeg mærke. Det bliver mig. Yep. Please have en chocolate launcher. Ja, nice.
Lad nu være. Jamen, det er irriterende. Du er da irriterende, synes jeg nok. Fucking jo. Nej, hvor han fucking heldig! Jeg skadede ham så low før, men så vil han fucking shotgun launcher. Jeg kan få en efter at have lootet. Jeg tror, jeg lootet 30 chest i det game der, og jeg ikke fundet en. Og så finder jeg en, fordi jeg nakker ham der. Og så... Ja, det er frustrerende, når det er, at nogen har den med kampen. Ved du hvad, jeg overvejer faktisk... Vi har stemt, vi har spillet. Vi går ind i arena, for så er det lige for alle. Så har vi lige et par arena games lige til at... Ikke slutte sæsonen af nu, fordi det er jo stadig 10 dage, men altså... Jeg kan godt mærke... Shotgun launcher, de gider mig ikke i dag, så... Så skal jeg, så er det også trælt, at andre har dem. Så vi tager nogle arena games. Er der en af? Det er trælt, at ikke bare står solo, duo og trio også. At man skal sidde og kigge efter det ikon. Det stiger til mig også. Der er faktisk mange, der driller mig nogle gange. Det er så bare en mindre ting. Men det gik lidt hurtigt at finde, at der stod solo. Jeg glemmer at kigge efter de her tegn. Generelt har jeg også set mange på nettet faktisk brokse over den der nye. Altså hot, når man skal søge efter games. Det var nemmere før. Det er simpelthen vanskeligt, at de opdaterer, så bliver det faktisk mere og mere vanskeligt at finde. Jeg kan godt lide, at de prøver noget nyt, men nogle gange lader det bare en ommer. Så, now is even for everyone, ud af dem, der så lander for en big pump. Men, så lige det kan være. Så det er med mig. Det er bare sådan, altså sådan har man de der dage med shockwave launchers. Enten så finder man den virkelig legit i hver anden eller tredje kist, fordi de som regel er overalt, og det er de også. Men så nogle gange, der kan du gå helt gamet og finde den. Det er frustrerende. Faktisk flere games. Jeg ved ikke om hvad, vi lander herovre. Ja. Men jeg synes også, det er ærgerligt. Ja, igen, jeg har mange ting at sige, men det er bare mine meninger. Jeg synes, det er ærgerligt, at der er nogle af de nyere ting, at de ikke tilføjer i arena. For eksempel den der recoil, hvad hedder den? Combat AR'en der, for eksempel. Den vil sagtens kunne, altså, den er ikke OP, synes jeg ikke. Det kan godt være, der er et eller andet trick med den, men ellers, altså, jeg kan godt forstå, at shockwave launcher ikke er tilføjet. Jeg kan også godt forstå, at Max ikke er der. Jeg kan også godt forstå, at hvad hedder det? At der ikke er APG'er og sådan nogle ting, at de har selvfølgelig været der engang. Men den der combat er også combat shotgun, den tror jeg heller ikke, der er her. Altså sådan noget kunne jo også godt være her. Og sådan, at det ikke er det samme hele sæsonen igen for dem, der spiller arena, sådan de også andre prøver lidt nyt engang imellem. Fordi det er ikke tit, jeg spiller arena, men der er dem, der spiller det hver dag. Der må det også være lidt federe, at der er nogle nye ting også engang imellem. Oh fuck. Nej. Det er du held. Fuck, nej. Ikke gør det. Så skulle hun kun sige én ting, og jeg spammer bare, fordi jeg tænker, hun skal sige en masse, og så slår jeg hende, og så... Nej, altså. Okay, en ting, jeg også godt vil have, de tilføjer. Og det er sådan noget, det er sådan en lol-ting, men jeg sådan... Haha, sjov ting. Fordi at det er jo jul, det er december, der kommer en ny map. Tilføj lige pingviner, som... Og så gør noget af vandet til is, og så kan man sådan... Sidde på dem, mens de skylder også der på maven. Det ville være nice. Nej, tror du ikke? Nå, så lader vi lagmaen være. Fint nok. Der er ingen lagmaen til os. Når du har fundet en, selvfølgelig. Jamen, rip den lama da. Den skulle jeg ikke være en del af. Nope. Let's go. 2 kill win, episk gamer. Wow. Ja, jeg har lige brug for et game, hvor det, altså, der ikke skete så meget. Det kunne jeg lige mærke. Det har jeg brug for jeg kunne ikke nå så meget mere. Så nu, ikke noget med at dø i shockwave launcher, for jeg kan finde dem. Og ja, ufortjent vinde. Men det er lige meget. Vi har vundet, og vi... Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke, hvad jeg kan sige. Det, ja. Jeg kæmper lidt i det game. Det indrømmer jeg gerne. Jeg vil bare gerne lige vinde. Men vi fik et win, og det er simpelthen det vigtigste. Og vi er ved at være klar til næste chapter. Jeg glæder mig rigtig meget. Som jeg får muligvis et travlt den uge, hvor det er med noget arbejde. Den
hvor det starter, så det kan godt være, at jeg bliver lidt sen med nogle videoer, nogen vil se. Men jeg skal gøre det, som godt jeg nu kan. Ja. Og ellers så bare tak, fordi I ser med på videoen. Vi skulle lide den. Og man kan også smide like. Også lige skrive, hvad I har stemme på. Det vil jeg faktisk gerne vide. Den her gang, der er meget nysgerrig. Fordi jeg er jo meget splittet. Det var jeg faktisk. Så ja. Men I må have det godt. Oh boy.